Velkommen alle sammen hernede i salen på Statsskolen, hvor jeg nok må sige, det er en lidt anderledes situation end den, vi er vant til at have. Jeg står her, som I kan se, og taler for en fuldstændig tom forsamling. Nu er vi så inde i den tredje uge i den her mærkelige tid, hvor skolen den er lukket. 3.G'erne har arbejdet med SRP'erne, og alle I andre har haft virtuel undervisning. Det betyder, at I har siddet derhjemme i meget lang tid, i de her 2,5 uger, stort set kun og arbejdet foran computeren. Det reagerer I forskelligt på, kan vi se af de evalueringer, vi har lavet med jer, og i den kontakt, vi har med jer. Der er nogen, som faktisk godt kan lide at arbejde på den måde med at fordybe sig, arbejde meget selvstændigt. Der er også mange, som føler sig presset, føler det meget, meget hårdt. Dels ikke at have kontakten til sine kammerater, til skolen. Der er nogen, der ligefrem savner skolen. Så det er et tidspunkt, vi er lige nu, hvor det er ved at blive rigtig, rigtig svært at håndtere den her situation, vi er i. Men heldigvis er der lys for enden af tunnelen. Som statsministeren sagde i går, jamen så har vi fået knækket smittekurven herhjemme, og det betyder, at hvis vi stadigvæk bliver ved med at opføre så fornuftigt, som vi har gjort i de sidste par uger, jamen så ser det ud til, at vi kan få åbnet Danmark langsomt op igen efter påske. Om vi er dem, der kommer til at åbne til at starte med, det ved vi ikke endnu, men det får vi besked på i løbet af de næste par uger. Så jeg vil starte med at opfordre jer til at følge sundhedsmyndighedernes anbefalinger. Vask jeres hænder grundigt og ofte. 20 sekunder, siger man, så skulle hænderne være rene. I skal sørge for at holde afstand til hinanden, både når I er derhjemme, men specielt når I er ude og handle. Og så skal I undgå at være sammen i større forsamlinger. Den sidste ting, som jeg lige vil nævne her, er, at vi skal jo passe på vores gamle og syge mennesker. Så hvis I har nogle ældre i familien, jeres bedste forældre eller syge, jamen så pas ekstra meget på dem. Hjælp dem, vær der for dem, ring til dem, eventuelt med videochat eller lignende, men sørg for, at I er meget påpasselige på med ikke at komme til at smitte dem. Til sidst så vil jeg slutte af med 4 råd til jer. Så råd nummer 1, det er, sørg for at få nogle gode rutiner i hverdagen. Stå stille væk uret, stå op, få jer noget morgenmad og gå i bad, og så sæt jer hen foran jeres arbejdsplads og gør klar til undervisningen. Starter klokken 8. Sørg for, at I følger med, så vidt det overhovedet er muligt, for overholdt de frister, der er derinde, som lærerne lægger ind på jeres moduler. Sørg for at lave nogle pauser også i løbet af dagen. Hold frokostpause, hvor I lægger hele arbejdet væk, klapper maskinen i og sætter jer hen og spiser, gerne i selskab med familie eller online med kammerater. Sørg for, at I har en deadline for, hvornår skolearbejdet stopper, så I ikke kommer til at få det til at flyde ud over hele dagen. Punkt 2, det er, I skal sørge for at have noget at glæde jer til. Så når I starter om morgenen, så overvej et eller andet, som I har at se frem til, når dagens arbejde er færdig. Det kan være at se en af jeres yndlingsserier i Netflix eller en episode af den, hvis der er flere tilbage. Det kan også være at gå en tur og løbe en tur, ringe til jeres venner, ringe til jeres bedsteforældre, eller hvad det er, I kunne tænke jer at se frem til. Sørg for at have noget, som I kan glæde jer til, når dagen den er gået. Og så skal I sørge for at få noget motion. Kom ud og rør jer lidt, gå en tur, løb eller cykle, og jeg kan da varmt anbefale jer at melde jer til corona-battle mellem Statsskolen og AGS. Kom ind og læg nogle kilometer derind. Det er godt for skolen, det er godt for sammenhold, og det er for alt i verden godt for jer. Lav noget motion, sørg for at få noget afveksling hver dag. Det sidste gode råd, jeg vil give jer, det er, hvis der opstår nogle problemer, så tag kontakt til en af os, der arbejder på skolen.
med faglige spørgsmål, kontakt jeres lærere, spørg dem, enten ved at sende en mail og bede om, at de ringer til jer eller snakker til jer over Teams, eller hvis der er nogle sociale problemer, man har det skidt, man har lidt svært ved at håndtere den her situation, så kan man meget gerne tage fat i sin studievejleder igen ved samme procedure, man skriver til dem og beder dem ringe tilbage. Skolen er stille, kedelig og trist uden jer. Jeg glæder mig rigtig meget til at se jer alle sammen igen. Så pas nu godt på jer selv.